Jørgen, hvad er det for en bog, du står og læser? Det er en enormt spændende krimi om postvæsenet. Læseren skyder sig på side 36. Nå, men når du ikke er nået så langt endnu, kunne vi så ikke få et nummer i studiet? Okay, jeg kan næsten ikke løsrive, men anyway, vi skal have et nummer. Vi skal have et rap-nummer, men da TV2, som er eksperter på området, jo allerede har været her og lavet noget helt andet, så lader vi vores næste band her omkring poolen give sådan et. Det er Mick Pick Party Band, der har lavet en ny samling sange, og en af dem hedder Rapperkonen. Rapperkonen, rapper hele natten lang, rapperkonen, rapper hele sin egen sang. Så kom der en fætter til en sanglærers fest og sagde, giv et par timer, så går det meget lettere. Så lukker de sig inde i 25 dage. De øvede sig på sammen, kaffe og kage. Der blev øvet, der blev prøvet, do, re, mi, fa, sol, men det hjalp ikke noget, blev ved at være dårlig. Mens var der spillet i hele kvarteret, og ingenting, ingen sang, alting var forkert. Sådan skulle det gå i mange flere dage. Ingen kunne snage og slet ingen klage. Hold i armen, vågner brænder brusen, så sine øjne armen, og siger hun sidder og hakker i en rotop.